Hej og velkommen til den her video. Jeg hedder Silvia, eller altid så skal vi store på. Og i dag skal vi have nogle squishies. Og jeg har ikke set dem endnu, fordi den er i sort pakke, men jeg har sådan noget. Den der sorte pakke. Og jeg bedst lige den her, for den skal vi prøve. Ja. Og det har jeg gjort nu. Og så skal jeg bare starte. Ja. Først der er det den her. Okay. Panda Points hedder den. Så kan jeg lige se her nu. Panda Points. Jeg ved bare. Det er den her. Ja. Og det dufter virkelig godt, synes jeg. Men nu prøver vi bare at squish den. Og meget slumme. Slow-mo. Ja, og den blev bare meget slået. Det var min første Panda Points. Den her går i stykker, fordi min storebror, han kom til at det til. Nej, ikke min storebror. Jeg kom til, fordi jeg var løs, og så kom jeg til at rulle af, men jeg prøver bare at squish den. Og når jeg åbner den, det falder af sådan her. Og så er mine 2 nye squishies. Ja, det var meget cool video. Ja, og det undskyld jeg før, men så prøver vi bare at squish den her igen. Jeg er god, synes jeg. Ja, den er god snart af. Han falder af, fordi ja, bare have lige med den her på. Så det er ikke noget. Ja, det er min første dag. Og så vil jeg bare sige, at jeg har tjent mange penge på det her. Ja, og så har jeg også lige, ja. Men ja. Hej. Subscribe eller like. Er det rigtigt? Det er rigtigt. Men hej.